Vi har besøgt Aarhus ældste stofforretning. Det er Marian Terkelsen, som startede City Stoffer i Park Allé for næsten 40 år siden. For Marian er det en livsstil at være på arbejde. Altså alle de gamle, der har været i byen før, de er jo lukket. Altså ja. Per Rømer, der er lukket. Jeg er den ældste metervarebutik, der er tilbage i Aarhus by. Der er ikke andre, altså som vi kalder metervarer og tekstiler og modestoffer. Og der er der ikke andre. Altså nu er det nok, fordi jeg ikke selv syr. Det gør min hustru. Men metervarer, det minder mig om sådan noget gammeldags noget, man gjorde under krigen. Man skulle lave sit eget tøj og sådan noget. Jeg troede, at det var mindre moderne at lave sit eget tøj i dag, men nej, det er det ikke. Nej, det er det slet ikke. Altså i dag, der syr folk ganske enkelt for at lave noget selv, være kreative og simpelthen hele den der proces med, at man laver noget for sig selv, og det er folk rigtig stolte af i dag. Der er masser af unge, der syr i dag. Det er masser af syhold, der er oppe at køre, og hvis du holder øje med for eksempel online-kurser og sygsiden og skaberlyst og alt det der, det er jo virkelig ind igen med at sy. Det. Og det er de unge mennesker, det er altså ikke kun... Det er ikke de gamle. Nej. Altså jo, vi har virkelig et bredt publikum. Ja, helt på min egen alder, som du kender udmærket min alder. Men vi har masser af unge piger. Masser af unge piger. Nu bliver jeg jo meget fascineret, når jeg kommer ind og ser sådan noget som det her. Vi snakkede om før, at vi snakkede faktisk om, at der var flere hundrede tusind knapper. Det er der, ja. Her er der i hvert fald mange hundrede tusind knapper. Er det knapper, der er samlet sådan i løbet af de sidste 40 år? Det kan du tro, det er. Der kan godt være helt antikke knapper her. Og der er det jo sådan, at så er det de unge mennesker, som virkelig bliver fascineret, når de opdager, at jeg har gamle knapper. Det kan være gamle perlemorsknapper, som er guld værd i dag. Men jeg har ikke sat prisen op. Og det kan være guld- og sølvknapper, som er meget gamle. Så gemmer man dem væk, og så lige pludselig bliver tingene moderne igen. Og det er jo en fordel, når man har haft butikken så. Men det er jo lidt farligt, at vi laver sådan en indslag her og fortæller det her, for det er måske en hemmelighed, at du har det, og du siger, du har ikke sat prisen op. Nej, det er ikke en hemmelighed, jeg har dem. Og det er faktisk sådan, at jeg kan også have gamle knapper, jeg ikke engang vil sælge. Og dem gemmer jeg så i skuffen. Jeg har det sådan lige med, at det skal være flikselles, og det skal gemmes. Og jeg bruger min gamle regnemaskine nu, og jeg kan godt gemme mine gamle knapper og mine gamle bånd. Ja. Men så lige pludselig så opgiver jeg, så kommer det frem igen. Men det er jo ikke kun, stoffer, altså det er jo også garn, kan jeg se. Det kan du tro. Vil du med ned og se garn? Ja, skal vi gå ned og kigge? Ja, det gør vi. Så har jeg jo verdens sødeste personale, verdens bedste personale. Og det er selvfølgelig også deres skyld, at vi stadigvæk er her. Du virker lidt som om, altså nu har du arbejdet der 40 år. Og du fylder 60 i år. Ja. Og det virker virkelig som livsstil for dig. Det er det også. Du sagde til mig, inden vi startede indslaget her, så siger du, jamen jeg elsker at komme på arbejde, og jeg glæder mig til, når jeg skal på arbejde. Hver evig eneste dag glæder mig til, at jeg skal på arbejde. Jeg er aldrig træt af arbejde. Jeg har alt for meget, men det er fordi, jeg kan lide det. Og så har jeg jo haft samme personale igennem rigtig mange år. De fleste af pigerne, de har været her 15-20 år. Nu er jeg begyndt at få deres niece og deres familie ansat også. Så ej, hvor sjovt. Et eller andet må jeg gøre rigtig over for dem. Ja, men du har været omkring 20 år, da du startede. Ja. Hvordan får man ideen til at starte med metervarer som 20-årig? Jamen altså, det gør man, fordi man er kreativ. Og det er jo sådan, at det har været hele mit liv. Altså selv i skolen, der blev mit håndarbejde udstillet på Rådhuset. Jeg havde fru Mausen til håndarbejdslærer, og hun lærte mig rigtig meget, at hun lever ikke mere. Men jeg har altid sygt, broderet, strikket. Jeg strikker sig ikke mere, men jeg har altid været mega kreativ. Og det kommer også selvfølgelig hjemme fra min mor af, som har lavet alt igennem hele hendes liv. Startede på Aarhus Trikotagefabrik og har altid haft det i hænderne. Og hele familien har altid været meget kreativ. Så familien og hele jeres liv, det har egentlig været præget af den her branche? Ja, det har det. I den grad. Altså, jeg er opvokset med at sidde i en strikkekurv, en sykurv og en knapkasse. Så jeg har det ikke nogen fremmed efter. Metervaren, det er nødt til at sige, det er mit hjertebarn. Ja. Og du kan se, der er... Altså, nu siger du hjertebarn, og du fortalte mig lige inden vi startede her, at du har været på sådan en udstilling, eller du har været ude at se på noget, og gruppen forsvandt for dig, fordi du skulle fange et stykke stof, der lå 10 meter oppe på en hylde. Det er fordi, jeg har lige været i Tyskland og handlet ind i 3 dage og været rundt på de helt store fabrikker. Og når jeg så er på sådan en fabrik, så kan jeg spotte et stykke stof på lang afstand. Og så gik jeg med en rigtig god kollega, og vi stod til den her rundvisning, og det er kæmpestort i Tyskland. Det ligger i 5 etager op,
stof, og derop, der er jeg en rulle rød velure, og da velure bliver moderne nu, så skulle jeg have fat i den velure. Og den her rundvisning, alle fortsatte bare, og Justin og mig, vi blev bare, og vi var nødt til at kravle op ad stigen og finde den her rulle velure til mig, fordi der er mangel på velure, det bliver det næste store hit okay. i Danmark. Jamen, det er velure. Det er velure. Men jeg fik velure med hjem, da vi havde lavet et stunt hele vejen op til 5. sal, og vi fik rullet ned. Den blev godt nok kastet ned, men jeg fik mit velure med hjem. Det her, det ser meget godt ud. Ja, altså det, som der sker med moden, den er mangfoldig. Man kan sige, det er jo ligesom, altså det er jo individuelt, hvad folk kan lide. Ja. Det, jeg skal sørge for altid, det er, at jeg skal kunne ramme alle. Jeg skal ramme fru Hansen på 90, og den unge mor på 20, mig selv på 60. Jeg kan ikke kun have det, jeg selv kan lide. Så jeg sørger altid for at have alt hjemme i alle 4 årstider. Så jeg elsker at bygge det op. Du siger så, at det er mest godt. Det er det ikke. Så går vi jo lige over i den nye petroleumsfarve her. Så har vi lige lidt kobberblåt her. Så har vi møbelstoffer længere nede. Så har vi de røde stoffer hernede. Så har vi en hissig grøn jakke her. Og jeg er nødt til at have lidt forskelligt, fordi jeg holder, jeg laver foredrag 2 måneder forår og 2 måneder efterår, hvor alle FOF og AOF og alle de der syhold kommer ned og besøger mig. De kommer fra Syposen, København, de kommer fra Randers. Hvad fortæller du på sådan et foredrag? Forskelligt. Jeg laver nyt foredrag. Jeg samler alle papirer. Ikke noget, de lige har læst i avisen. Jeg samler alt et halvt år. Lægger det hjemme, river sider ud, gemmer det. Det gør jeg hver eneste halve år. Og den her gang, der har jeg lavet det, der er bare skrevet fornemmelser. Og så nu ved jeg, at i år, at vi skal sy masser af små korte habitjakker, og vi skal lave frakker, og så kalder jeg det en på frakken. Altså, jeg sørger hele tiden for at have et tema. Ja. Og så gemmer jeg alle mine foredrag. Forleden dag skulle jeg rydde op i mine papirer derhjemme, så fandt jeg et foredrag frem, der stod der 1990. Ja, okay. Så jeg sørger for at lave det forskelligt, så de ikke bliver træt af mig. Og hver eneste år forår og sommer, der er der optaget hernede 2 måneder. Så det er lidt hyggeligt, de bliver ved med at komme her, mine kunder. Hvad er så fremtiden? Nu har vi snakket om 40 år med stoffer, og du stopper ikke? Nej, det gør jeg altså ikke. Vi har en joke, der hedder, min mor har gået hernede i alle år. Nu er hun blevet 87, nu kan hun ikke mere. Hun sagde altid, Marianne, så må jeg bare have kaffe om morgenen her. Så jeg holder ikke nu. Jeg har ikke lyst til at holde nu. Jeg skal ikke hjem og gå nu. Så det bliver Danmarks ældste stofforretning? Ja, det tror jeg. Når ikke jeg kan se farven mere, og jeg ikke kan regne mere, så holder jeg. Og jeg passer også på, altså jeg ved godt, de unge de kan overhale mig indenom. Det ved jeg godt. Men så kan jeg noget, de ikke kan. Hvad betyder det for dig, når du nu bor i Aarhus, at Aarhus bliver kulturby 2017 her, europæisk kulturby, hovedstad endda? Det vil jeg blive rigtig, rigtig stolt af. Altså, jeg er helt kuldegysninger, bare du siger det, og det vil jeg blive stolt af, og jeg håber der på, at vi får lige så mange turister til byen, som de påstår. Har du også glæde af turisterne? Ja, det har jeg. Vi kan mærke lige så snart, der er de store krydstogtskibe og sådan noget. Ja. Når de er inde, så har vi rigtig mange kunder, og når de klager om sommeren, de ikke har noget at lave, de andre butikker, det passer ikke. Fordi der er så mange turister, og der er så mange nordmænd, og de der svenske nordmænd, de vil så gerne have metervarer. Okay. Så vi har altid kunder. Altid kunder i den her butik. Men så vil jeg så sige, skal vi ikke aftale, at jeg kommer tilbage, når du når de 60 år hernede i forretningen? Jo, lad os sige det. Skal vi ikke sige det? Jo, det kan fordi vi. Fordi det må være det unikt. Det er det også. Jamen, altså, jeg har masser af kunder. Fortsat held og lykke med det. Tak. Tak fordi du kom.